som et uskyldigt offer for voldelig terrorisme. Men som mange her godt ved, så er den israelske stat langt fra uskyldig. Hvis vi kigger på tallene alene i perioden 2008, og det er så lang tid efter, at Palæstina blev besat, men alene fra 2008 og til lige før den her konflikt startede, så blev 6.000 palæstinenser dræbt af det israelske militær. Og det er op imod kun 300 israelere. Og det er ikke fordi, vi skal hylde, at de israelere er blevet dræbt, men det er værd at se på den proportionalitet. Palæstinenserne i Gazastriben har i årevis levet under fængselslignende tilstand. De bliver dagligt udsat for diskrimination og vold, og det burde ikke komme som en overraskelse for nogen, at de gør oprør og kæmper tilbage. Den nuværende konflikt har indtil videre kostet, at det her tal er et par dage gammelt, så det er sikkert også forkert, men 1200 israelske liv og 1400 palæstinensiske. Mit gæt er, at det sidste tal desværre er blevet meget, meget højere. For de israelske militær, de har så helt enormt stor styrke, og så enormt meget magt. Mens den israelske stat, de er i gang med at bombe civile i Gazastriben og blokere adgang til livsnødvendige ressourcer, så står vestens politikere bag Israel i deres hævnaktioner. Her i Danmark er Mette Frederiksen, og jeg citerer, da hun blev spurgt om hun også ville lægge blomster for palæstinensiske ofre, og hun sagde, Israel har ret til at forsvare sig, og det vil betyde nogle ofre. Hvad er det for nogle ofre, Mette Frederiksen? Det er galt i Danmark, det er rigtig galt i Frankrig, hvor man har forbudt pro-palæstinensiske demonstrationer, sådan som den her. Vi vil ikke kunne stå i Paris gader med det her. Og det er fucking frygteligt. Det er ikke... Tak. Det er ikke et tilfælde, at Danmark tager Israels parti i den her konflikt. Det er et udtryk for en imperialistisk verdensorden, hvor USA med Europa i ryggen vil gøre alt for at beholde en status som supermagt. Og Israel er en vigtig brik i det projekt til at kontrollere og nedkæmpe islam i Mellemøsten. Og de støtter USA og Danmark og alle deres allierede, giver ubetinget støtte til Israel. Og det er dræbende for palæstinensere, muslimer og personer fra muslimske lande overalt i verden. Spørgsmålet er så, hvad skal vi gøre ved det? Og det er der virkelig ikke nogen lette svar på, fordi vi står i en situation, hvor dem vi kæmper imod er så stærke, har så meget magt og indflydelse, at man kan føle, at ens stemme drukner. Men det er derfor, det er så fucking vigtigt, at vi er samlet her i dag. Det er derfor, det er så vigtigt, Palæstina! Fri, fri, Palæstina! Fri, fri, Palæstina! Fri, fri, Palæstina!
Og tusind